Det er politikerne, der har valgt det. Det er også, der skal prøve at omsætte det til praktik. Det cirkulære samarbejde består med en lang kæde, hvor vi alle sammen har en opgave. I er jo kommet her i dag for at møde os, men I er jo også kommet for at få en bog. Og det vil jeg opfordre jer til. Tag en bog, de ligger på bordene rundt omkring. En cirkulær økonomi er en økonomi, der baserer sig på knaphed af ressourcer. I forhold til den her bog, og i forhold til at kigge på lovgivning og den cirkulære økonomi. Den mulighed, den må vi bare ikke give fra os. Det er simpelthen en livsvægt. Så det er jo oplagt at spørge dig, Janne, set fra din position. Hvad skal vi være opmærksom på? Hvis vi skal ende i den sidste ende, hvor vi ender i den komposterbare del af det. Hvis man sådan skal starte sin aller yderste ude, så er det egentlig den her forståelse af, hvad skal emballagen kunne. Det blev nævnt tidligere det her med, at nummer 1 er selvfølgelig at få produktet sikkert frem. Mega ærgerligt, for det stopper ligesom, at vi når de mål, der nu skal. Det tager tid med det, det er der ingen tvivl om. Og grunden til, at de gør det, det er sådan set, fordi vi har valgt at lave sporene på den måde, at man kan vælge inden for de her, når man så arbejder med sin primære emballage.